Yes, godmorgen og velkommen til en ny video. Jeg har lidt travlt, lige kommet ud af døren. Lørdag, har sovet længe. Vi er også på at lave en baby. Naughty. Så jeg er lidt sent på den, ikke? Jeg er helvede til at øde til gym. Skal jeg træne med Daniel? Jeg er ikke sikker på, om det er eller overfelt. Overfelt, siger vi. Og vi skal fyre en god gang push. Daniel han skal snart til Natty Olympia. Daniel han vandt DM i naturlig bodybuilding, som en fysik. Han vandt også noget udenlandsk noget. Han er også blevet pro i mellemtiden. Det var verdensmesterskab, han har vandt sgu da. Vild dyrt. Vi skal fyre en god træning nu her, så skal vi selvfølgelig se på hans form, inden han skal til konkurrence i ulandet igen. Så nu vil jeg tænke reglen, så er det altså bare helvede til. Selvfølgelig også huske den her. Så det er jo altid en god idé at blande energidrik og tandrensning. Men vi må klare det hele på vejen nu. Nå, vi ses derude. Så fandt vi dagen, og vi er faktisk allerede gået i gang med at træne herovre. Vi kører dagens program i dag, og jeg følger sådan set bare med på Master Pros træning. Vi er fuld sving her, og Daniel her vil lige introducere første øvelse her. Yes, jamen vi kører en crucifix lateral raise til ja, den laterale del af skulderen, sideskulderen. Der har vi det turbotaglige tempo, der hedder 3-9-9. En plan, 3 sekunders excentrisk, 1 sekund i bunden, 1 sekund op og 1 sekund i toppen. Så lidt tempomanipulation for at sørge for, at vi ikke bare gokker derudad. Ikke for jakkety-jakkety, men et kontrolleret tempo. Både i toppen, excentrisk og i bunden. Skål. Yeah, I'm all in. Brody on the line, I'm tapping in. Got her pulling the strings for me. A girl on the line, she feeling me. Preoccupied by the motivation. Put in the time, pay the entry fee. Bra on the rise, yeah, he kinda nice. Inside of my mind, no one's real as me. Lately, life has been gorgeous. Wake up the clear, my eyes hit record. Praise up to God, I ain't chasing no bitch. Swinging the miss, got me hitting these licks. I get the orders, don't get it distorted. Disconnected, I've been cordless, I've been cordial, I've been exploring. Yes. I gotta hold up, but somehow I want more of it. Yeah, I wanna tour. Videre til næste øvelse. Incline, chest press. Kører et tempo 4 excentrisk den her gang, for lige at gøre det hele endnu værre. Daniel han lavede en PR i sidste uge på 3 kicks på hver side for 6 reps. Så det vil han også gerne i dag, og gerne mere. Vi skal matche. Gerne mere. Vi tager 8. 8 i dag, ikke? Ja. Det bliver vi nødt til. Let's go! Pick it for some sign of the neighbors. I used to skip out on the payments. Nowadays I tax for the labor. Dog on the line, you ain't tapping in. I'm staying clear, fake rapper friends. Kamikaze on a traffic cam. Only one shot to navigate the labyrinth of keeping it late. Burn it down to the ash. My life is much more than imagined. I got where I'm at with the passion. $20 to live it back. Daniel han fik 5. Så skal vi se om jeg kan tage 9. Nej. I'm all in. Brody on the line, I'm tapping in. Got out here pulling the strings for me. A girl on the line, she feeling me. Preoccupied by the motivation. Put in the time, pay the entry fee. Bra on the rise, yeah, he kinda nice. Inside of my mind, no one's real as me. Lately, life has been gorgeous. Wake up the clear, my eyes hit record. Praise to God, I ain't chasing no bitch. I get the orders, don't get it distorted. Disconnected, I've been cordless, I've been cordial, I've been exploring. I gotta hold up, some high on the mind. Next up. Smith. Jeg kan skide. Smith, lidt incline. Lidt incline chest press, og Dan har allerede kørt sit topset på 90 kilo. Vi skal have 6-9, samme tempo ting, manipulations, 4 excentrisk, bare lige op og vende, og så 4 ned, 1 sekund i bund, og så helvede til op igen. Dan kører 90, jeg kører 100, så ser hvor mange jeg kan få. Vi kører topsets baseret, og så kører vi 2 back-off den her gang på den her øvelse. Og Dan han filmer mit. Let's go. I got where I'm at with the passion. Traded all to live it backwards. Pray we ain't make it through the night. Oh, we ain't make it through the night. Yeah, come! Så røg pump cover, og Daniel han er et hakket svin. Han er faktisk, ja han er jo vel 3-7% hakket okse. Eller er nogen kald? Hvad er vi ude i? Jeg er tyr. 3-7% hakket tyr. Hej selv. Hey, kom. Crazy motherfucker. I play roulette with the magnum, right till I die. I'm not afraid of the casket. I'm on the run. I'm chasing the thrills. I'm hungry. I'm starving. I lust for the meal. Lately, I'm blue like the bills. Yeah. Vi har 3 øvelser tilbage. Den ene af dem det er den her vi er i gang med her, noget mere side lateral. Noget mere cuff. Og jeg vil lige lade Daniel introducere sig selv, fordi vi kommer ret langt i træning. Og til de her, der ikke ved, hvem Daniel er, så forstår jeg ikke, hvorfor I ikke gør det. Fuck, min skulder brænder. Hvor sygt det er. Så vil jeg lige lade Daniel introducere sig selv, fordi at han er rimelig vild, hvad angår naturlig bodybuilding. Så Daniel, hvem er det, du er? Jeg hedder Daniel Aarfeldt. Jeg er 27 år. Jeg har trænet i efterhånden. Jeg er på min 9. træningsår nu. Har haft min debut i år i bodybuilding, inden for naturlig bodybuilding. I mens fysik.
Han vandt. jeg vandt henholdsvis DFNA tilbage i maj. Jeg vandt VM i Firenze tilbage i juni. Og jeg har en konkurrence upcoming her om 2 uger i Las Vegas. Er du også pro? Jeg er også pro, jo. Jeg vandt et pro-kort tilbage i juni. Okay. Så det er, jeg vandt både det amatør-verdensmesterskabet og det professionelle verdensmesterskab på samme dag, sådan set. Så det er... Det er skørt. Og vi er enige om, at du skal til Olympia nu om 2 uger, ikke? Om 2 uger. Der er 2 uger lige i dag, ja. Og du går efter at vinde. Jeg går efter for at være med. Ved du, hvem der deltager? Er der nogle gode navne? Ikke som man kender som sådan. Nej. Man kender ingen skidt til naturlig fodbold. Overhovedet ikke. Nej, jeg kender ingen naturlig. Nej. Der er nogle vanvittige tyskere og østrigere. Det er cirka det, jeg ved om naturlig bodybuilding. Så er der selvfølgelig også amerikanerne. Ja. Og det er pretty much it. Der er ikke nogen, hvor man har... Altså, de har ikke en stor social presence. Nej. Der har de ikke. Fedt, mand. Cool at lære dig bedre at kende. Lad os fyre den af og blive færdige. Det var træning med Daniel. Jeg blev nødt til at drible nu, for jeg har en klient, der står herude og venter på mig. Hvis jeg farvel til Daniel, så runder jeg lige den video af bagefter. Det gik skide godt. Så var jeg sov. Kæmpe fornøjelse til Daniel. Det var en fed træning. Og hvis I gerne vil se en træning mere med Daniel, så husk at gå ned og kommentere det og like den her video. Så ser vi på, om der ikke kommer en træning mere med Daniel. Det kan vi skal træne benene. Så styrer jeg programmet. Sådan der. Så har jeg faktisk både på klaret personlig træning sammen med Charlotte. Og jeg har også fået løbet, som I kan se, er fuldstændig hjemmeblødt. Nu vil jeg lige strække ud, og så tænker jeg, at vi lige runder videoen af ude i bilen. Så jeg kom hjem efter en super, super god træning sammen med Dan Aarfeldt. Og jeg fik også et klaret personlig træning, som sagt, og også mit løb. Mega, mega lækker træning. Og han er jo både pro og verdensmester i pro og hele lortet. Han er for vild ham der. Så hvis du ikke allerede har gjort det, gå ind og tjek hans Instagram ud, der kommer til at stå her. Og har du ikke gjort det heller, så husk at like den her video også. Især hvis du gerne vil se mere fedt content her fra mig. Gerne vil se en træning sammen med dagen igen. Ned og kommentere. Og husk nu som altid, hvis du synes det er fedt, at vi går og laver og gerne vil støtte op, så koster det ikke en krone at subscribe, men det hjælper rigtig, rigtig, rigtig meget i forhold til at få mig motiveret til at lave noget fedt content til dig. Og ja, så please do that. On that note, så skal jeg til at klare en arbejde. Det er jo en gang del af at være selvstændig der for at klare en masse arbejde. Det koster frokost klokken 4, så det bliver en lunch, en dinner, en dolch. Det bliver i hvert fald bare 2 af de her cookies for my protein. Jeg tror, vi kalder dem med det, og ellers så vil jeg sgu egentlig bare get to it. Vi ses i næste video.